Jeg vil besvare min problemformulering: var fredsordningen efter 1. verdenskrig vellykket, eller lagde de grund til nye konflikter? Det vil jeg gøre ved hjælp af en kildeanalyse af Georges Clemenceaus tale ved traktaten. Talen blev fortalt af Georges Clemenceau, som jo så er afsenderen, og talen blev holdt den 7. maj 1919. Modtagerne er så den tyske delegation, altså alle de her ledere. Motivet med den her tale er at forelægge fredsaftalen for delegationen. Clemenceau forelagde foran delegationen 400-500 tyske sider, som i princippet egentlig sagde, at det var tyskernes skyld. Efter dette forelagde han sin tale til den tyske delegation. Man påtvang tyskerne en masse regler og en masse betingelser efter krigen. Clemenceau overgiver freden til tyskerne, men det er ikke en fredelig fredsaftale, da tyskerne ikke har noget at sige. De skal bare indfinde sig med traktaten. Clemenceau formår i talen at lyde venlig og formel, men i virkeligheden er det slet ikke sådan, eftersom at tyskerne skal bøde op med så mange ting, som jeg kommer ind på lidt senere. Delegationen hører kun det positive, men i traktaten står meget af det negative. Han siger: vi overgiver dem dokumentet, som indeholder freden. De vil få god tid til at prøve det. For det første er der ikke så meget fred i det, eftersom at det kun er Tyskland, det går ud over. Og han siger, at de får god tid til det, men lidt længere nede siger han, at de skal komme op med en mulig fortolkning eller besvarelse af det her inden for 14 dage. Og der vil ikke være nogen mundtlig diskussion, men kun skriftlig. Så 14, så det er ikke så lang tid. Hvad var så baggrunden for 1. verdenskrig? 1. verdenskrig startede allerede ved koloniseringerne, men udbruddet var der den serbiske nationalist, eller en serbisk nationalist, skød den østrig-ungarske tronfører i Sarajevo. Dette banede vej for, at Østrig-Ungarn kunne få det opgør, som de siden 2. Balkanskrig havde ønsket. Grunden til, at det spredte sig til Europa, var fordi, at Serbien havde fået lovet sikkerhed af Rusland. Det vidste Østrig-Ungarn så, som derfor også havde sikret sig en sikkerhed bare ved tyskerne. Der blev erklæret krig den 28. juli, hvor der skete en mobilisering af den tyske hær. Herefter mobiliserede Frankrig sig, og der blev erklæret krig den 3. august imellem Tyskland og Frankrig. Tyskland udarbejdede en krigsplan, som gik ud på at angribe Frankrig gennem det neutrale Belgien. Det var Alfred von Schleifens idé. Dette gjorde, at Briten erklærede krig mod Tyskland, og hele Europa var på den her måde i krig. Hvem fik så skylden? Wilson forelagde 14 punkter, som lyder meget fair. Jeg vil så lige læse dem op. 1. Afkald på hemmelig diplomati, hemmelige aftaler. 2. Fri sejlads på havene. 3. Fri handel så vidt muligt. 4. Nedrustning. 5. Upartisk afgørelse af fordeling af kolonier. 6. Tysk og østrigsk tilbagetrækning fra russisk territorium. 7. Genoprettelse af Belgien. 8. Alsace-Lorraine afslået til Frankrig. 9. Ændring af Italiens grænser efter nationalitetsprincippet. 10. Selvstændig udvikling for folkene i Østrig-Ungarn. 11. Balkanlandenes rømning. Serbien adgang til havet. 12. De tyrkiske dele af det nuværende osmanske rige suverænitet.
13. Oprettelse af et uafhængigt Polen med adgang til havet. 14. Oprettelse af et folkeforbund, som skulle garantere alle staters uafhængighed af territorielle ukrænkelighed. Men det var ikke alle de her af Wilsons punkter, som ligesom blev udført. De der blev udført var så kun nogle af dem, og det er så dem her. Alsace-Lorraine blev afslået til Frankrig. Området i øst med Pols befolkningsflertal blev afslået til det genoprettede Polen. Byen Danzig med tysk befolkning blev overdraget til Folkeforbundet. Byen skulle fungere som Polens adgang til Østersøen. Tyskland skulle overlade sine kolonier til Folkeforbundet. Tysklands erstatningsforpligtelser skulle fastsættes senere af en allieret kommission. Erstatningskravet blev i år 1921 opgjort til 6,6 milliarder. Frankrig skulle have Sahara-området med dets rige kulminer i 15 år. Derefter skulle et folkeafstemning afgøre Saharas tilhørsforhold. Tysklands hær skulle begrænses til 100.000 mand. Almindelig værnepligt blev forbudt. Tyskland måtte ikke besidde ubåde og store krigsskibe, ej heller luftvåben, krigsgas eller kampvogne. Tyskland måtte ikke have militær i Rhinlandet. Det skulle demilitariseres. Og alle de her, det går mest ud over Tyskland, og det er så også dem her, der får skylden, mens Polen får det godt, og ja, Frankrig får deres Alsace-Lorraine tilbage, mens Tyskland skal afgive erstatning, samtidig med at de skal afgive alle deres militæriske remedier. Ja. Nå, hvem havde så magten? Magten var klart styret af England, som havde deres flåde. Og det var på grund af den her flåde, at de blev kaldt, eller havde magten over havene. Og derfor var de også klart, spillede de også klart en stor rolle i magten. England havde også styrke i form af deres kolonier, fordi de havde været hurtigt ude. En anden magt, altså Frankrig ejede også en stor del kolonier, hvilket gjorde, at Frankrig også spillede en stor rolle i magten. Den sidste magt, altså Tyskland havde udviklet sig i det industrielle, samtidig med, at de havde overtaget lidt af Frankrig. Dog var det en af Tysklands svagheder, at de ikke havde været hurtigt nok ude for at kolonisere sig, og derfor ikke havde så mange kolonier. Men de var stærke på andre punkter. Man kan så konkludere ud fra at Tyskland efter den her traktat ikke havde noget at sige, og de blev påtvunget alle de her regler, at de skulle afgive erstatning, og at de intet militær måtte have, og så John Maynard Keynes mener så, at den her traktat er langt uretfærdig, og han forlod Versailles på grund af sin modvilje mod de her erstatningskrav, som Tyskland var nødt til at afgive. Han mente, at erstatningskravene mod Tyskland var urealistisk, og det ville give bagslag og ramme hele Europa økonomisk. Grunden til det er, at
erstatningsbetalingerne ville lamme hele Tysklands økonomi. Det her havde så også en effekt på Tyskland. Da traktaten i tyskernes øjne var uretfærdig, og mange tyskere ville gerne have hævn på grund af de her uretfærdige hændelser, der var sket, eller ja, regler, eller hvad man kan sige. Ja, og det vil jo så skabe nye konflikter på den her måde.